5 så. Ja, det er galt igen. Jeg kan ikke holde den stille. Jeg kan ikke nok prøve. Ja. Ellers, du har 20 sekunder fra starten går til at rydde linjen jo, så du kan jo starte den. Jeg holder den bare her. Ja. Nu jeg håber, det den hopper ud. Fem tyn. 10. 5. 4. 3. 2. 1. Værsgo. Og vi starter med en venstre 4. 60 højre 3 plus over top. Og 260 til top plus. Det er top plus 120 efter chikanen venstre. Chikanen venstre 80. Venstre 3 minus ved ruinen. Til højre 3. Og 100 højre 3 til venstre 3. Venstre 3. Venstre 3 kommer her, og så er der 80. Højre 4 minus. Og 60 højre 4. 60 med nu, højre 4 i venstre 3. Og 80 højre 4. Og 80 til top venstre 5. Og 60 venstre 3 plus efter skiltet til højre 3 plus. Højre 3 plus. Og 60 venstre 4 ved skuret, og 80 venstre 3 til højre 2 i krydset. ...140, venstre 4 minus. Og den går straks højre 2 bred. Venstre 4 minus til straks højre 2 bred. Og 140, højre 4 over bro. Det her er glat. Ja, til venstre 4 minus. Venstre 4 minus. Og 60, højre 3 plus ved skiltet, og 200 top chikane ind venstre. Han sagde, det var efter chikanen. Så top chikane ind venstre. Og så er der 80. Til venstre 5. Og 100, højre 2, smal i udkørsel, pas på. Højre 2, smal i udkørsel, pas på. Og 180, højre 4 plus. Det er højre 4 plus. Der var glat. Yep. Højre 4 plus ved skiltet, og 80 venstre højre 5. 80 fra nu venstre højre 5 til venstre 5. Og den slutter i højre 3. Og den slutter i højre 3. Venstre 5 her slutter højre 3, og så er der 80. Venstre 3 over top venstre 3. Venstre 3. Du kan se den over top venstre 3. Og den går top højre 4. Som går top venstre 4 ned. Og så er der 80. Til venstre 4. Og 80 top plus. Og 180 højre 4. Top plus her. 180 højre 4 helt fremme. Højre 4 helt fremme. Og 100 efter kommer højre 5. Og 80 venstre 3 ned i skov. Højre 5. 80 venstre 3 ned i skov. Og den går højre 3 lang. Og går i venstre 4. Og så er der 80 til venstre 4 ved skuret. Til højre 4. Venstre 4. Til højre 4. Og 60 til top i højre 3 plus. Top i højre 3 plus. Og 100 højre 3. Der går venstre 4 lang. Højre 3 til venstre 4 lang. Og venstre 4 lang, der lukker. Den lukker. Og efter lang lukker, kommer 60 højre 3 lang, der slutter i top plus. Så det er 60 fra nu til højre 3 lang, der slutter i top plus. Og går højre 3 plus, og så er der 60 til venstre 4 over top, til venstre 3 minus i mål. Venstre 3 minus i mål. Ja, tak. Og det var ikke godt nok, men